det her, det er Noah. Han har ikke lyst til at bruge kondom, fordi han ikke føler, at de passer godt nok. Noah vidste dog ikke, at det der var en irrelevant fact. Derfor vil vi vise Noah, at kondomer kan passe stort set alt. Blandt andet et koldt hoved. Noah kunne se, at kondomen passer på koldhovedet, så han blev nysgerrig om, hvad kondomen kunne ellers holde til. Noah valgte derfor at fylde kondomet op med vand. Noah fandt ud af, at kondomer kunne holde til rigtig meget vand. Noah tog derefter til et kursus, hvor han lærte om prævention. Noah synes, det var meget spændende. Læreren talte om, at hvis man ikke havde kondom på, kunne man få kønssygdomme, som kunne dræbe en. Fra nu af bruger Noah kondom.